Asseltin German qualifier workout 4 and rep 8. I got the handstand walk field here, box and rings up there. So for the handstands, I got 25 centimeters from the wall. Okay. 25 centimeters from the wall. And it is 76 centimeters. Færdig tomt her. Height 20 inches, which is 51 centimeters. And from the handstand wall, 7.5 meters in total. Which is 2.5 meter segments. Så genstart den, og så kører den hele vejen her. Ikke hiv med. Prøv den til på den anden side af den der. Prøv så at sætte lige på din skærm. $250. Ej, jeg sidder på din skærm. Ydersiden, ikke også? Ydersiden. Ja. And $250. Så er det skærmen af. Og hvad siger du? Den tæller ned fra 5. Og hvad betyder det, at jeg så skal... Hvor skal jeg trykke ind på start, kan jeg se? Okay. Og hvordan vil du have det fint? Kan du starte ud måske? Det er måske bedst, du starter ud, så kan jeg blive stående her. Chest bar 18, 18, 9, 9. Toast bar 18, 18, 9, 9. Strict 18, 18, 9, 9. 12. Handstand walk. Jeg skal nok tælle og se på det. Og det er 08. Ja. Det er fint. Jeg tager lige den her. Bare lad den stå. Så tager den bare på filmer, den når den når det så. Ja. Yes. Du starter ud, og så tager jeg på den der. Ja. Tag lige min tøj. Alright. Skal jeg skrue op? Det er okay. Bare lidt. Jeg er klar, om du er. Så jeg trykker den der på 5. To, 1, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Box jumps. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, sidste, 18, og chest bar, go.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 box jumps. Easy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sidste. Sorry, 9. Yes, let's go. Toast to bar. 18 styk. Let's go. Gode reps her. Godt kip. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, halvvejs. 10, easy. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 2 mere, 17, 18, box jump, 18 styks. Let's go. 1, 2, den rytmen. 3, 4, 5, 6, step downs. Hurtige step downs. Yes, lige præcis. 8, 9, 10, 11, 12. Du må gerne hoppe sidelæns. 13. Bare hold dig til siden, hvis der. 15, 16, 2 mere. 17. Du behøver ikke rotere hver gang. 18. Let's go. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Godt. 9 box jumps. Bare hurtigt step down. Let's go. Det er her, du køber tid. 1, 2, lige præcis. Yes, hold dig sådan lidt ved siden. 4, 5, hurtigt her. 6, 7, 8, sidste. 9, og handstand push-up. Let's go. Direkte på. Du behøver ikke bøvle med alt det der. Direkte på. 2, 1. Let's go. En, 2, 3, stræk dit højre knæ. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg holder bare kameraet. Let's go. 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, sammen fødderne. 4, flot. Godt, du er på 13. Eller er det 14? 13, ja, godt. 5 mere. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. 14. Sammenfødderne. 15. 16 ned. 2 mere. Stræk det højre knæ der. Du må ikke kippe det. 5, 4, 3, 2, 1. Go. Det er en god tid det her. Lad os gå. Hold ved. Det er kun 2 nu. 17. 18. Box jumps. Let's go. Bliv ved. 11. Du køber dig god tid her. 12. Hurtigere box jumps. 13. 14. 15. 16. 17. Sidste. Og så er det direkte på. Op med dig. 2. 1. Let's go her. Bare små sætter. 3. Op. Let's go, Astrid. 1. 2. 3. Ned. 5 sekunder. 5. 4. 3.
2, 1. Go. Tro på dig selv her. Du er så stærk. Du er så stærk, altså. Kom nu. 6. 7. 2 mere. 3 mere. Let's go. Du kan godt lave 3 her. 5. 4. 3. 2. 1. Let's go. Stol på dig selv her. Easy. 7. Easy. En mere. 2. 1. Let's go. Yes, videre. Come on. Fire, 5, 6, 7, 8 sidste. 9, godt. 15 sekunders pause her. Du har 1 minut. Nu skal de sidde lige i røven, de her haste, eller hvad hedder det, muscle-ups. Har du kridt på? 10, 9, 8, 7, kom nu. Nu skal du tage dig sammen. 5, 4, 3, 2, 1, og go. En. 2. 3. 4. En mere. Godt. Du har ikke lang tid endnu nu. Du har 1 sæt tilbage. 5. 3. 2. Nu hold fast. Op med dig, Astrid. Kom nu. Du skal bare holde fast nu. Bliv ved. 5 sekunder. Du kan nå en til. Og tid. Og kørt. Tak. Er det hårdt? Ja. Og kør. Ingen fejl. Hvordan er den ene her til push-up der? Flot. Det så da godt ud. Hvor var det hårdt henne? Altid. Ja. Kæft, du er dårlig til boxshop. Det er helt sygt. Du kejler rundt. Det blev virkelig hurtigt i mine ben. Du kejler rundt. Det er godt kørt, skat. Jeg tror, det er en god score. Jeg ved ikke, om det er godt, men jeg tror, det er godt. Tak. Jeg er fucking glad for det sidste. Muscle-ups. Ja, de spillede bare. Tak fordi du pressede mig. Jeg tror ikke. Jeg tror, det så ret okay. Jeg tror, det er okay. Altså, jeg ved godt. Du har nok fået en til, eller sådan noget, men altså... Altså, før jeg synes ikke. Nej, men bare sådan, dit boxjump er helt off. Kom med, ja. Det kan ikke gøre. Har du strøget? Ja, slukker. Har du så fået den igen? Ja, det tror jeg. Okay. Jeg vil så kæmper den. Fuck, det var virkelig krav. Det var selvfølgelig. Hvordan er du så meget? Jeg håber, at der er andre, der kan det. Jeg er sikker på, at den stopper videoen også, hvis jeg på 8. Ja, Hvis det var en anden på 8, ikke? det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad du skulle lave. Ja. Jeg har i hvert fald trykket på den der stop-knap. Nu, Okay. Nu er det sådan en rød stop.